Goddag og godmorgen, vi lige er vågen. Vi alle sammen skal stå sammen i den her svære tid, så derfor har vi valgt at strække. Adios, motherfuckers amigos. Det er helt blot en ny dag. Klokken er ikke så mange, det er også lige meget. Ja, det gør jeg. Vi er oppe i Sigurds sommerhus. Jeg håber også ikke, at vi var hjemme hos Emma fra Østerskolen i går. Og hun havde to veninder, og dem skal vi forhåbentlig aldrig se igen. Så har vi selveste Silas Dahl på YouTube. Jeg synes, jeg er min nye frisyr YouTube. Han er blevet bøser. Nu er vi sgu i sommerhus med drengene endnu en gang. Det er femte gang, jeg er ude. Det er en fornøjelse. Så nu rammer vi Slagelse. Så er vi sgu i Slagelse. Nu går vi bare og hygger lidt her. Nu står vi ved Slagelse Stadion, det flotte stadion her. Mig og Silas Stadion, vi skal nok få en kamp hen mod FCK. Det er fandme i orden, mand. No joke, man kan jo forstå, hvorfor fodbold er lidt bedre end bare. Jeg elsker fodbold. Nej, men det er lidt tøvd, så det kan gå. Så er vi sgu ud og handle ind. Prøv lige over at stille den her. Nu skal jeg op på min øs. Ej, jeg gør det fandme. Jeg lever mig da meget ind i det, så I går bare væk fra os. I går væk fra os. Nej, for meget min fod. Er det ikke 3? Det er... Tak for turen. Transition. Og nu er vi hjemme igen. Mr. Chico, han står lige heroppe for at få lige gang i maden her. Hold kæft, det ser godt ud. Vil du kysse på sådan her? Nej. Der har vi skrødder, og det er sjældent, at han står i et køkken. Han plejer at få selvfølgelig til det. Skrødder troede en kasse rollevarende øl, men det er også fint nok. Jeg laver fejl. Krille, han er lige taget hjem til de andre. Så løber vi på Lydbanen P. Okay, giv mig. Kamera kan bedst lide mig. Jeg har lært mig tæmme det. Og mig og Sigurd, vi har hygget os her. Sovet rigtig godt og fint, som I kan se. Det er flot. Så går vi lige herhen. Altså, hvad foregår der? Hvad er det, der foregår? Fanden er han henne? Det er han. Har du styr på det, Jesper? Du skal sætte det der væk. Ja, det gør vi. Altså, du har ikke noget dyrt her. Hold nu kæft. Jeg tog halvinen i går, og den hele foregår. Der er god stemning her i sommerhuset. Se på nettet, og så kan jeg se, at ører de vokser hele jeres liv. Ja, den kom vi tager. Også når man er død. Også kig sig til kamera. Nej, når man er død, så vokser det meget langsomt, men det vokser slet ikke. Den vokser ikke. Tænk på, hvis det er, han svarer ret. Nej. Ej, det har jeg. Så bliver det lige vokset. Skriv ned i kommentaren, hvis du skriver, han er ret. Og vi skal lige se hurtigt. Kom, samle sten op. Jeg kan ikke rette hvad, jeg er lige glad. Nej, der er nogen til at lave torskesmål. Han er sgu smidt tøjet. Det er så godt vejr. Helvede, det er lige sort. Prøv lige at se, hvor smukt det er, mand. Der er bare blå himmel. Storbritannien derhenne. Der sidder vi sgu lige her. Hvor fanden er de henne? Der har vi dem sgu. Vi lige sidder bare chiller. Både med telefonen. Mega hyggeligt sted. Christian, han skulle ind og hente nogle sodavand. Så er det ikke vildt. Jeg har hatten med, jeg skal sørge for. Ikke for meget sol. Det går ikke til min sårbare hud. Altså, du kan ændre det her på YouTube. Fucking mærke, så jeg snakker om din hund. Alt hvad jeg har lavet her, bare 2 sekunder af det. Ring til mig, jeg er klar på en forklaring. Ej, det var sjovt. Nej! Jeg stod bare inde i kæret. Okay, vloggen. Lige nu, så kører vi. Tak så godt. De er alle sammen mega fulde, og jeg er bare et. Jeg har lavet toast. De andre, de er mega kedelige, og så er jeg bare hernede og chiller. Jeg vlogger! Stop! Sigurd!
Bare rediger det her ud. Jeg elsker dig. Jeg elsker Søs, og jeg elsker alle jer, der ser med. Her er vi så. Amerikansk. Det ligner noget, sådan et hyggeligt sted, når man er på rejsehul. Vi hænder ligge der. Hvis du ikke har sagt noget, din arbejde, så er okay, jeg er klar til en syge intro. Hej, dumle drenge, i dag! Ja, vi laver en dumle... Åh, du er sløjt, mand. Det er dumle drengene. Skal vi så lave en dumle slægte? Det tager skrædder hjem. Jeg savner ved opvask, måske. Ja. Vi ses, bror. Jeg fandme gjort for meget, den opvask for jer, mand. Hvad har du op? Ja, det var lige der, vel? Det var lige der. I bagud og bukser det hele. Nej! Det her står vi på sidste, dagen. Vi er i gang med at rydde op. Håret sidder, han er træt af mig. Men ellers er der good vibes. Ja, okay, han er træt af alle. Han bare er bare træt af livet. Så lockdown vlog 2. Nummer 2. Det bliver forhåbentlig den sidste, men nu hopper vi af. Derude derhjemme. Dumlerne her. Jeg drikker whisky, drikker bajer. Jeg kan det hele som en spejer.